I dag er Ramcon ude på Aarhus Universitet i iNano-bygningen, og vi har netop færdiggjort en installation af et kapillarelektrofræsesystem fra SAIX. Kapillarelektrofræse er en analytisk separationsteknik, som separerer blandt andet proteiner og oligonukleotider på baggrund af størrelse og ladning, og udmærker sig ved at have ekstremt høj separationseffektivitet og lav sample- og waste-volumen. Jeg hedder Daniel Ottsen, og jeg er professor i nanobioteknologi på INANO på Aarhus Universitet. Og sammen med min nære samarbejdspartner og kollega, professor Jan Skov Pedersen, så jeg har i mange år forsket i, hvordan proteiner bliver udfoldet af overfladeaktive stoffer. Jan og jeg har undersøgt det her med udfoldning af proteiner i tensider i mange år med mange forskellige teknikker, men vi mangler en metode, som kan give os et overblik over, hvor mange forskellige tilstande af proteiner der findes samtidig, når man blander dem med de her tensider. Og vi skal også gerne have en metode, som kan undersøge eller screene mange forskellige betingelser relativt hurtigt og give de her oplysninger. Så vi valgte SAIX, fordi vi havde brug for et instrument, som netop kunne scanne en masse forskellige betingelser under meget kontrollerede forhold og give et meget høj opløsning på det. Og efter vores vurdering var SAIX faktisk det bedste produkt på markedet. Det er et meget fleksibelt apparat, som hurtigt kan ændres i indstillingerne, så man kan teste forskellige omstændigheder, og samtidig kan det køre meget selv, og vi kan virkelig skifte ud i indholdet i kapillarrørene, så vi kan i det hele taget udforske alle de forskellige betingelser, vi er interesseret i. Og vi har været rigtig glade for at samarbejde med Ramcon. Det er også ikke Ramcon, der har været flaskehals, når vi har skulle bestille ting, og det er sådan, vi gerne vil have det. Vi synes, at Ramcon virkelig leverer forbavsende hurtigt og sørger for at stille instrumentet op, kommer med alle de nødvendige teknikere, der skal til, og i det hele taget er virkelig en god samarbejdspartner.